Hej. I forhold til, jeg vil godt fortælle lidt om olien myr. Myr. I forhold til, når man er sårbar, når man er et sårbart sted eller i en forandringsproces, så ofte det, man også kan trække på, er jo den her omsorgsfulde og kærlige mor-arketype, vi har inde i os selv. Så hvis det er, at vi ikke selv har haft forældre, der har set os, eller givet os nærvær og plads, sådan som vi har haft brug for det, til at udvikle os helt, sådan som vi er som mennesker, og gå efter vores hjerte og vores retning. Så når vi er voksne nu, så har vi jo ansvaret for netop at give os den plads og opmærksomhed og kærlighed og omsorg. Og ikke mindst nærvær og det, at vi ser os selv, som vi er, og har en forståelse for os selv. Det er så vigtigt i forhold til vores videreudvikling af hjertevejen og selvværd. Accept af, hvem vi er. Og myr skaber netop, altså hele den her relation til moren, til også vores mor, ligesom at frankincense er med til at hele relationen til vores far. Så er myr, jeg ved ikke, undskyld hvis jeg ikke udtaler det rigtigt, så er myr med til at hele relationen til vores mor, men også altså til vores egen indre, kærlige, omsorgsfulde mor. Og det vil sige også med igen til at få os tættere på selvkærligheden og selvaccepten. Og det er jo meget relevant, når man netop er et sårbart sted og er i en forandringsproces for eksempel.